Kære alle sammen, velkommen til ministeroverdragelse her i Forsvarsministeriet. Og selvfølgelig et helt særligt velkommen til dig, Trine. Vi ser frem til at arbejde sammen med dig. Før jeg vender tilbage til dig, vil jeg gerne lige sige et par ord til dig, Claus. 31 måneder blev det til som forsvarsminister. Godt 2,5 år. Det lyder måske ikke af så meget, og det er det da heller ikke i det helt store billede i din politiske karriere, hvor du har været minister i 162 måneder, eller knap 14 år, om man vil. Da du kom over fra Finansministeriet, der spurgte vi os selv, om der nu skulle komme yderligere strambuks, yderligere tilbageholdenhed i forsvaret. For du er jo berygtet for dit mantra om, hvor skal pengene komme fra, når dine ministerkolleger havde fået gode idéer. Men det viste sig, at du godt vidste, hvor og hvordan man finder pengene, når der er brug for det. Et forsvarsforlig, der tilfører knap 13 milliarder til forsvaret frem mod 23, og så lige en tillægsaftale med 1,5 milliard oveni. Det skyldes selvfølgelig ikke mindst det forværrede trusselsbillede, Danmark står overfor. Det koster. Det har du også været meget klar i mailet om. Men samtidig så mestrer du som få det politiske håndværk på Slotsholmen. Nu skal du ikke længere være minister, men jeg tror, det er rigtig godt, at du fortsat har plads på tinge. For som du sagde for nylig, da du fyldte 70, og folk spurgte, om du havde planer om snarlig pension, jeg er glad for mit arbejde. Hvorfor fanden skulle jeg gå til keramik? Inden du forlader os helt, så skal du have en gave med herfra. For nu forlader du jo kommandobroen, og derfor så skal du have forsvarsministerens kommandoflag, dit eget flag med dig. Det hejses, når forsvarsministeren som øverstkommanderende er ombord på et af søværnets skibe. Det er en gave, som skal vise, at vi har været meget trygge ved at arbejde under din kommando gennem forsvarsforlig og alle andre slag. Held og lykke fremover, Claus. Jeg føler det ligesom, da jeg blev finansminister. Jeg ved ikke, der skulle jeg holde et pressemøde, og jeg gik ind, og jeg havde jakke og slips på, og jeg kunne godt mærke, at heden den stod. Og så tænkte jeg, hvad, skulle jeg tage jakken af? Men jeg tænkte, nej fanden, jeg står det igennem. Og så gik der 2 minutter, og så begyndte sveden at drive ned, og hver gang sveden drev ned, så begyndte fotografen. Og jeg kunne godt regne ud, at det var angstens sved. Så nu. I dag er så min sidste dag som forsvarsminister. Det er vemodigt. Jeg har befundet mig godt i dette ministerium. Min hovedopgave var jo at sikre et nyt flereårigt forsvarsforlig. Forsvaret skulle have, som vi havde skrevet i regeringsprogrammet, et substantielt løft. Den sikkerhedspolitiske situation var ændret. Vi så et Rusland, som ikke tøvede med at bruge militærmagt mod Georgien, Ukraine, annektering af Krim, krigen i Syrien på Al-Assads side, voldsom oprustning og hertil den stigende interesse for Arktis, fortsat terrorisme, og ikke mindst cyberområdet. Vi fik et forlig med et substantielt løft, og i den forbindelse vil jeg takke forligskredsen for godt og konstruktivt samarbejde. Tak til Socialdemokratiet, til Dansk Folkeparti, Radikale Venstre og regeringspartierne, Liberal Alliance, Konservativ og Venstre. Og så til dagens hovedperson. Det er dig, Trine. Du er blevet udpeget til ny forsvarsminister. Jeg kender dig jo
ikke så meget, men jeg kender dig i hvert fald fra forhandlinger omkring politiforlig og lignende. Og du er kendt for at være super flittig. Du er kendt for at kunne dit stof. Du er også kendt for, at du kender din baggrund og dit udgangspunkt. Og det betyder, at du er god til at give svar hurtigt på de spørgsmål, der måtte være. Og det er vigtige egenskaber at have som minister. Så har jeg jo, hvad jeg ikke vidste, du har jo dybt kendskab til forsvaret igennem dit medlemskab af forsvarsudvalget. Du har også arbejdet som konsulent i organisation, der har med forsvarsindustrien at gøre. Du er jo også vant til at komme i ministerkontorerne, og du har jo deltaget i mange ministerklapjagter gennem årene, så du ved, hvad der venter. Jeg skal lige have min lille mulepose. Tak. Til hjælp for dig i hverdagen vil jeg give dig en lille gave. Den vil være nyttig i en hektisk hverdag, når du vil sikre dig ørenlyd. Og den gave, jeg har købt til dig, det er et lille horn. Så hvis du trænger til at trænge igennem, og snakken er i øst og vest, så bruger du bare denne her, det her signalhorn. Hey, der må være nogen fra forsvaret, der kan det her. Nå, tillykke med det, Trine. Jeg ønsker dig alt godt i dit nye job. Jamen, kære alle sammen, tusind tak for den meget flotte velkomst her i ministeriet. Jeg er lidt skuffet over, at jeg ikke fik en mulepose, men sådan en må jeg jo selv anskaffe, men jeg kan godt se, at der stod venstre på. Den kommer med på slædetur. Vi skal ud på en meget vigtig og en spændende og meget, forhåbentlig meget lang mission sammen her i ministeriet. Det glæder jeg mig til, for sammen skal vi sikre, at danskerne hver eneste dag kan stå op til en tryg hverdag. Og sammen skal vi sørge for, at dem og jer, vi sender ud, føler sig værdsatte, og at de ved, at vi til enhver tid er lige bag ved dem. Uanset om det er ude i verden eller herhjemme, uanset om det er professionelle eller om det er frivillige. Jeg ved, at I er et helt fantastisk og dybt kompetent team, og at vi sammen kan være garanter for et dansk forsvar i verdensklasse, uanset om det er i den fysiske verden eller i den virtuelle verden. Et forsvar, der ikke er bange for at tænke frem, tænke nyt, tænke klogt, og ikke mindst lytte til de vigtige interessenter, som vi er beriget af. Og hvor der som medarbejder skal være plads til, at man kan være menneske. Menneske med nye idéer, med tvivl og med en familie derhjemme. Og jeg glæder mig til samarbejdet med jer, at for alvor går i gang. Mange af jer har fortjent en god, lang sommerferie, men der er ikke nogen tvivl om, at vi skal hurtigt op og køre. Og jeg glæder mig også meget til at komme rundt og hilse på jer alle sammen og høre, hvad det er, at I sidder med. Og så til dig, Claus. En stor tak for din dedikerede indsats som forsvarsminister de seneste år. At være forsvarsminister, det er jo ikke et job. Det er et tillidshverv, der kræver mod, forståelse og ikke mindst samarbejde. Der er ikke nogen, der kan være i tvivl om, at du har været en solid klippe i den rolle. Vi har et forsvarsforlig, som er forankret over den politiske midte og som rækker mange år ud i fremtiden. Det kan vi ikke mindst takke dig for.
Og selvfølgelig det gode, solide og konstruktive oppositionsarbejde, som du har haft med dig i baghånden. Og det håber jeg selvfølgelig også, at du vil tage med, når du returnerer til Christiansborg. Returnerer med et budskab om, at forsvarsområdet det er alt for vigtigt til skyttegravskrige, i hvert fald på den politiske banehalvdel. Og så til den gave, jeg har valgt at tage med til dig, Claus. Du er jo kendt som en politiker, der altid har været i stand til at se tingene oppefra. Men det virker lidt til, at overblikket over blå blok er lidt udfordret for tiden. Og derfor får du en drone, som kan hjælpe lidt med at skabe overblik og samling. Og så kan du samtidig gå ud og flyve en tur med den, hvis du kommer til at savne de mange samråd om kinesisk og russisk overvågning. Værsgo. Thank you.